Vores video handler om Versailles-traktaten og om de nye og gamle stater. 1870 til 1871. Tyskland har været i krig mod Frankrig. Tyskland vandt krigen stort, og de valgte at fejre sejren i spejlsalen i Versailles, hvilket var meget ydmygende for Frankrig. Her udråbte de også kong Wilhelm til kejser, som Bismarck gerne ville have det. Og det skete også i spejlsalen i Frankrig. Fordi Tyskland provokerede Frankrig, var Frankrig vrede, og da første verdenskrig var færdig, og fredsaftalen skulle laves, ville Frankrig gerne hævne sig. Fredsaftalen blev underskrevet i Versailles. USA's præsident Woodrow Wilson var med i aftalen, fordi han mente, at Tyskland var en trussel, og han gerne ville bestemme over dem. Fordi han frygtede, hvad Tyskland kunne gøre. Han tog aftalen med til USA, hvor han personligt overrakte den til senatet. I England ratificerede de aftalen, og den blev underskrevet af de resterende lande, efter at USA havde forkastet aftalen. Versailles-traktaten blev underskrevet og accepteret af Frankrig, Belgien og Storbritannien. Og hvis der er nogen, der ikke ved, hvad en traktat er, så er det en skriftlig aftale mellem to eller flere stater. En traktat laves efter forhandlinger mellem de berørte parter. Heri skriver man, hvad man er nået frem til i forhandlingerne. USA ville ikke være med, fordi de syntes forhandlingerne var for hårde, og lavede i stedet en aftale med Tyskland. Mange lande mente, at aftalen var for hård, men derimod mente Frankrig, at den var for mild. Det var fordi, at Tyskland havde vundet krigen mod Frankrig i 1870 til 1871, og derfor ville Frankrig gerne have kontrol over Tyskland. Fredskonferencen blev holdt i Paris den 18. januar 1919, som en tak for sidst over for Tyskland, fordi de den 18. januar 1871 havde holdt deres sejrsfest i Versailles og udråbt Wilhelm til kejser på fransk jord. Traktaten var en fredsaftale for første verdenskrig. Den blev mest styret af Frankrig, og den gjorde det svært for Tyskland på alle punkter. Fredsaftalen forpligtede Tyskland til at afskaffe almindelig værnepligt og højst have en hær på 100.000 mand. Tyskland måtte hverken have kampvogne, fly eller ubåde. Tyskland fik også al skylden på første verdenskrig og skulle betale en enorm krigsskadeerstatning. Den engelske forhandler og økonom Keynes forlod forhandlingerne i protest mod dette punkt, da han mente, at det ville ruinere Tyskland. Tyskland skulle også opgive meget jord. Men alligevel blev det vedtaget. Fredsaftalen blev ofte kaldt den dårlige fred, fordi det førte til nazismens start. Det gjorde den, fordi Tyskland var vrede og havde fået al skylden på første verdenskrig. Efter fredsaftalen brød Tyskland en hel masse af de punkter, som var sat i fredsaftalen. I 1934 var Tyskland klar til at bryde løs, fordi lænker som Frankrig og fredsaftalen havde lagt over det. Blandt andet brød Adolf Hitler aftalen, fordi han valgte at forøge hærens og flådens størrelse og oprette et luftrum. Tyskland genindførte næsten alle de punkter, som var lavet i fredsaftalen, og det blev en part i starten af 2. verdenskrig. Som ikke var der dengang. Vi har Bosnien, Kroatien, Moldova, Tjekkiet, Kosovo, Holland, Hviderusland, Makedonien, Slovenien, Letland, Estland og Litauen. Fra 1871 til 1918 var Tyskland et kejserrige, fordi de havde en kejser, som var ham, der blev udnævnt i Frankrig efter krigen i 1871. Efter 1. verdenskrig blev det tyske kejserrige opløst og blev til en republik, og de kaldte sig selv Weimar-republikken. Weimar-republikken varede fra 1919 til 1933, og i 1933 var det nazisterne, som tog over, og Tyskland blev til Nazi-Tyskland. Det osmanniske rige blev opløst efter 1. verdenskrig, hvor det ellers før havde været et stort rige. Det blev blandt andet opløst til Tjekkiet. Øst-Ungarn blev opløst til mindre stater.